Hvad fanden er det, du går og siger, hva'? Du siger, at jeg har suttet pik for en mobiltelefon. Hvad? Gud, her var ej! Gud, er du da så, mand? Vi ved det jo, din fucking so. Hvorfor fucking indrømmer du det ikke bare, mand? Prøv lige at høre, jeg har ikke sagt noget om nogen mobil. Gud, er du så, mand? Jeg ved det jo! Tonen er rå og absolut ikke hjertelig i filmen Råzone, som har premiere over hele landet i dag. Det er en film om Christina og hendes tre såkaldte veninder i et upoleret københavnsk forstadsmiljø, hvor stoffer, druk og mobning følges ad i en uskøn cocktail, tilsat en passende mængde små rapserier. Ja, det går selvfølgelig galt det her, og der er i det hele taget rigtig, rigtig meget, som går temmelig skidt for Christina, Trine, Pernille og Cecilie. Velkommen manusforfatter og instruktør Christian E. Christiansen, og debuterende instruktør, kan jeg også godt sige, tillykke med debuten her. Med dine egne ord, hvad er det her for en historie? Jeg tror, det er en lille situationsrapport. Det er en her-nu-historie fra Danmark om nogle unge mennesker i al sin brutalitet. Det er samtidig en historie, som ikke kun prøver at fortælle, hvordan det er for alle teenager i Danmark eller for unge mennesker. Det er jo et udpluk af en bestemt gruppe, en minoritetsgruppe af piger, og deres forhold til hinanden og til voksne og lærere og så videre, altså hele skolesystemet og forældre. Og så er det jo så samtidig en historie, som opererer med nogle af de mere sådan universelle følelser, som man også har i den tid, hvor man går over fra at være barn til at være voksen. Altså følelser, som er som jalousi, hævn, kærlighed, forelskelse, alle de der følelser, som man forhåbentlig har hele livet med sig. Men hvor man er i en zone, hvor ting måske er lidt mere sort og hvidt, og det er lidt sværere at styre tingene måske. Det er nok nogle af de ting, du siger, det er nok noget af det, der har fået nogen til i hvert fald at sammenligne filmen her med Niels Malmros Kundskabens Træ, som jo fremstår som en klassiker. Ja, det må man sige. Et ybert mesterværk, ja. Efter min mening, og selvfølgelig glad for den sammenligning. Men der er jo også nogle væsentlige forskelle. Men sig mig en gang her, en film om piger, hvad det er, især teenagepiger, som spiller de bærende roller i filmen her. Hvad satte dig i gang med at lave den her film? Altså udgangspunktet var i virkeligheden en tendens, som var for en del år tilbage omkring meget, meget aggressiv voldelig adfærd for teenager, hovedsageligt i USA, hvor man så Columbine shootings, men også nogle tilfælde i Danmark, som var ret voldsomme, hvor jeg begyndte ligesom at fokusere på, hvad er det egentlig for nogle tendenser? Har vi også dem i Danmark? Og når man begyndte ligesom at kigge på de ting og finde ud af, hvad der egentlig rørte sig, så var det, hvor der var en mest markant fremgang og noget, som var nyt på en eller anden måde, eller i hvert fald nyt for mig og chokerende, det var da jeg opdagede, at der var den her gruppe af ret aggressive, meget grænsesøgende piger, både seksuelt og med stoffer og forskellige ting i en meget, meget tidlig alder, som var eskalerende på et tidspunkt. Og det var noget, jeg sådan blev lidt opmærksom på, faktisk før, at det blev sådan mere eller mindre mediebegivenhed, for ja. Det har også været en del fremme i medierne de sidste mange år. Du siger til Berlingske Tidende i dag, en omtalt film, der siger du, der er stort set ikke noget, der ikke er sket værre i virkeligheden. Hvordan kan du være så sikker på det? Det kan jeg være ret sikker på, fordi at næsten alle hændelser, der er i den her historie, selvfølgelig er det fiktion, det er klart, men alle hændelser, som har en vis karakter af et eller andet groft, eller noget, hvor man tænker, hold da op, hvad er det, der sker her? Det er hentet ud fra virkeligheden via tv-klip, politireporter, men hovedsageligt avisklip for de sidste 5 år. Som ganske enkelt blev klippet ud af avisen. Og det er ikke små ting, der har foregået. Det er klart, at i en film, hvor man ligesom samler tingene, så kommer det til at virke ret ekstremt. Så kan man sige det den måde, altså filmens røde tråd, det er selvfølgelig en fiktionshistorie, som det også tydeligt fremgår. Det er helt klart. Men de enkelte episoder af filmen, de er klippet ud af de her avis, tv-klip osv. Det er det, med det som baggrund, må man sige, en meget realistisk film. Det var i hvert fald, kan man sige, intentionen, at det skulle være meget realistisk. Og det gjorde vi netop ved at tage de klip, og vi blev nødt til at dæmpe ned på mange ting, fordi de var for voldsomme. Selvom de er sket i virkeligheden, så tænkte vi,
ja, men det er for meget, det er for ekstremt, og folk vil faktisk ikke tro på det, hvis det er. Selv nogle af de scener, der tilbage i filmen, har folk måske svært ved at tro på i nogle tilfælde. Noget af det, som jeg er sikker på, at mange vil sige er meget troværdigt og overbevist, det er nogle af de scener, der er, hvor pigen i filmen her, hun for eksempel diskuterer med sin far. Ja. Lad os lige se en scene her, hvordan det foregår. Hvad? Slip ham! Hvordan er du opført dig? Hvad? Fuck dig. Hvad sagde du lige? Jeg sagde fuck dig. Du taler ordentligt til mig, du gør. Du gør ej, mand. Jeg gør lige præcis, hvad der passer mig. Du gør, hvad jeg siger til dig. Du siger jo ikke en skid, mand. Hvis jeg nu som teenageforælder ser den her film, hvad skal jeg så tage med mig ud af biffen? Jeg tror forhåbentlig, at man gør det, at man måske åbner øjnene lidt op for, hvad det kan være for nogle ting, som er skyld i, at de ender sådan her. Nu er det jo ikke en film, som har løftet pegefingre, og det er helt bevidst, at vi har prøvet at bare lave en belysning af problemerne, uden egentlig at give nogle konklusioner. Men det er helt klart mit håb, at folk vil være opmærksom på, i hvert fald synes jeg, noget af det, filmen prøver at sige, er, at der er ret stor og voldsom kommunikationssvigt imellem alle karaktererne i filmen. Ikke bare mellem forældrene der og pigen. Så det er ikke en film, der siger, at det her det er bare forældrenes skyld. Det er også pigernes egen skyld. Nej, det er jo også egen skyld, det er i høj grad også de unges egen skyld. Det er helt klart. Det er klart, at som voksen, som den ansvarsfulde, og med en livserfaring, så er det måske lidt nemmere at se tingene lidt mere nuanceret, hvor en teenager stadigvæk, som jeg nævnte, måske ser tingene lidt mere sort og hvidt, det er måske lidt mere firkantet, og det er måske lidt sværere at styre sine følelser, også fordi der kommer en hel række nye følelser på den tid i sit liv. Så derfor kan man må godt sige, at forældrene i hvert fald bærer en ret stor del af ansvaret. Men jeg mener da også, at de unge i den grad selv skal være med til det, og det håber jeg også, at man får en fornemmelse af. Ligesom lærersystem og skolesystem og sådan noget, også har en vis indflydelse. Så på den måde kan man sige, at der er masser af stof til eftertanke til alle, som går ind og ser den her film. Christian E. Christiansen, tak fordi du kom her i aften. Og Råzone har som sagt premiere i dag. Det har den i 37 biografer ud over hele landet, og den får masser af stjerner. Kristeligt Dagblad kalder filmen en overbevisende debut. Ekstrabladet hæfter sig ved ekstremt troværdige miljøskildringer. Og Månedsbladet Vi Unge siger en barsk og gribende film. Med disse ord, tak for i aften. Hvordan takler man tilværelsen, hvis man er lesbisk og samtidig ortodoks jøde? DR2 viser dokumentaren om tre